Mit navn er Hans Stener, og jeg har malet det her værk, og det hedder Smell of Freedom. Det er akryl på lærred, 2x2 meter, og det er inspireret af krigen i Syrien og dens ofre, som vi ser i fjernsynet hver dag. Der er malet ligesom en by inde bagved, og så er der malet udenpå en form for slør, som dækker det oprindelige motiv. Og der er nok 10-15 dage maling på.